Esther, jeg sidder ene, af Johannes V. Jensen. Esther, jeg sidder ene her med mit hjertes anelser. Aftenen er så fin, men jeg finder dig ikke. Drammen, som jeg har drukket, gør mig så dødeligt dyster. Ak, fjerne veninde, aftenen er så fager. Du, som vækker og vrager mit sinds dybe venlighed. Esther, dig får jeg aldrig, før jeg har glemt og forladt dig.